Jeg tror uden tvivl, jeg kan sige, at det her det er det sødeste lam, jeg nogensinde har talt med. Og det er også et meget, meget specielt sted, det her. Mia og jeg, vi er taget på besøg på Knuttenlund. Vi har får og geder, som vi malker. Vi malker to gange om dagen, klokken 4 om morgenen og så klokken 2 om eftermiddagen. Og så har vi nogle grise, gamle sortbrød, danske landracegrise, som går ude. Og så har vi fået de første gamle røde danske køer. Dem er der ikke så mange af tilbage i Danmark heller. Der er kun 1.500, så dem er vi også begyndt at avle op og prøve med til at bevare. Så vi håber en dag, vi også skal lave noget kobælksprodukter. Susanne viser os rundt på gården, og det er ganske enkelt fantastisk at se, hvor godt dyrene har det. Sådan som de havde det i gamle dage, og sådan som alle dyr burde have det i dag. Dyrene går ud hele året, de får frisk luft og motion, og de graver selv, hvad kan man sige, mad op af jorden, og så får de valle fra mejeriet, for eksempel grisene. Og det der frisk luft og motion, det ved man jo også, hvad gør det ved os som mennesker, at få frisk luft og motion, det gør det altså også ved dyrene. Og det siger jo så alt om Susannes hverdag, fordi her står vi midt i interviewet, og så bliver du også forstyrret. Hvad er det, der sker her, Susanne? Jamen det er fordi, vi er i gang med at høste jo, og vi skal jo have vores korn sikkert ind, og nu var der lige lidt tørvejr, og det lå regnvejr det meste af ugen, så det vil vi jo godt have sikkert ind, men det er lige til den røde side, det er føles lige... Det skal lige have hvad? Et par dage mere? Eller? Nej, det får det ikke. Vi skal nok bare have nogle timer, tror du ikke det, Pulle? Nogle timer i sol. Timer. Ja, i solskin og luft. Jeg synes faktisk, at danskerne er ved at blive mere bevidste, men jeg oplever også, at der sker sådan lidt en polarisering af markedet. Jeg oplever, at enten så har man forstået, hvorfor det er, at vi skal tale dyrevelfærd, hvorfor vi skal tale fødevarekvalitet og smag, og hvorfor vi skal tale det, og ellers så er man gået den modsatte vej og taler kun discount. Så jeg tror, at markedet det er enten eller. Det der mellemsegment, det falder lidt ud i øjeblikket, så jeg synes, der er flere folk, der begynder at tage stilling. Sammen med gården ligger en lille hyggelig gårdbutik med café, hvor der er mulighed for at spise nogle af de gode og prisbelønnede specialiteter, som Knuttenlund producerer. Er du sulten, Mia? Mm. Det er godt nok også. Det vi skal have, det er noget økologisk brød, og så er der forskellige blandinger af får- og gedeoste. Så er der en griserillette, og så noget lammefår-spejpølse, var det hun sagde, ja. Og så noget får-yoghurt med rabarber, og så en økologisk kokoskage, og så selvfølgelig noget æblemost fra Fejø. Jeg er bare ked af at sige det, det er så ofte, vi rejser langt, langt væk til udlandet for at smage de her gode ting, men det behøver du altså ikke. Man skal bare tage til Lolland. Og det her, det er jo ikke bare et måltid mad, det er jo virkelig et måltid mad, der taler til alle vores sanser. Jeg kan simpelthen dufte helt heroppe, hvor godt det dufter. Så nu skal vi i gang. Mm. Smagen er enestående, og Mia og jeg sidder længe og hygger os med frokosten. Det får mig til at tænke på, hvad Susanne egentlig synes, der er bedst ved hendes arbejde. Jamen, jeg kan næsten ikke sige, hvad skal jeg tage? Det er det hele. Altså, det er dyrene, det er glade dyr, det er dyr, der har det godt, det er mennesker, kolleger, 25 medarbejdere, som alle sammen brænder for det, de laver, og står op hver morgen og gør en forskel. For ikke kun for den her virksomhed, men for verden, synes jeg. Og et møde en masse glade mennesker, som besøger vores butik og går herfra med en god oplevelse. Så det er, vi elsker bare det, vi laver.